To tredjedele af en af Danmarks mest populære comedy podcast er i studiet i dag. Det er og intet mindre i Brian Mørk Show. Show. Mit navn er Brian Mørk, og det er mit show, der opkaldt efter mig, fordi jeg hedder Brian Mørk, og det er et show. Og som sagt, så er der to tredjedel af Danmarks mest populære. Jeg har jo lige sagt, du har lige hørt det. Der er ingen grund til, at jeg siger det en gang til. Velkommen i studiet, Brian Lykke og Mark Brunsvig. Tak for det. Tusind tak. I to tredjedel af podcasten Bremsesporet, ja. Som, og der er en tredje jul, der ikke er her nu, ja. Som er fordi, han ikke gad at dukke. Gætter jeg på? Eller? Hvorfor? Ja, altså Kasper Nielsen, ja. Vores comedy man, som vi kalder fænomenet fra Dragør. Han er simpelthen taget til Grækenland, fordi at han kan. Okay. Ja. Så sidder vi her. Altså ham alene, eller hvad? Jeg tror bare, det er ham. Nej, mærkeligt. Så vi jo, vi kan klare, jeg vil kigge på, hvordan vi klarer os uden, men vi må prøve. Vi prøver at trække igennem. Sådan det. Bremsesporet podcasten, som jo ligger på BT, kan det ikke korrekt? Og iTunes, ikke mindst. Og iTunes. Jo, ja. Det er sådan BT-ting, ikke? I gjorde det i starten med BT. Jo, altså BT er vores velgør, kan man sige. Og det er avisen BT, ikke? Det er hjemmesiden BT. Ja, hjemmesiden BT. Man kan ikke læse den. Nej. I avisen. Nej, okay. Den ligger på BT.dk, ja. Hurtigt spørgsmål. Ja. Hvorfor hedder det Bremsesporet? Jamen, yes. Vi stod jo og skulle have et navn. Ja, det var lidt det. Og så var det egentlig sådan noget med at stoppe lige op. Altså et billede kunne være, at man kommer cyklen helt vildt hurtigt på sin cykel, og så hører man nogen, der snakker og griner, og så bremser man helt vildt op, så meget, at det giver bremsespor. Og så synes jeg, det er farligt faktisk. Ja. Altså man risikerer liv og lemmer. Fordi ja, at der fordi er noget, man vil godt lytte med. Ja, fordi så fedt er det, det I lever. Ja, det er vel lidt det. Ja, så altså, det at bremse op og lytte med. Ja. Og så kom det så også af, ja. At det var egentlig lagt op til at skulle være sådan en, fordi vi har et samarbejde med BT.dk, skulle det lagt op til sådan noget, vi ser lige tilbage. Vi bremser lige op. Sæt tilbage på, hvad der sker i ugens løb. Tag de vigtige ting frem. Er det en aktuel podcast? Ja, men det er det så ikke. Nej. Det er... Fordi aktuelt er rigtig svært. Og tidskrævende. Oh, ja, man. Jo, og så gjorde vi det faktisk i starten, men jeg synes faktisk ikke, det virkede så godt. Man skal også lige finde sin... Altså, vi sidder bare selv og udvikler, og prøver, ligesom du gør jo. Og man skal jo lige finde vejen. Og vejen, synes jeg bare ikke var det der. Nej. Jeg har fat i nogle nyheder. Det var sgu sjovere at selv at finde på noget og snakke. Vi har jo en gæst hver gang, som vi ligesom... snakker med om et emne, vedkommende synes er spændende. Mm-hmm. Det synes jeg er lidt mere fedt end os. Nå, hvad synes du så med metrobyggeriet? Apropos gæster, ikke? Mm-hmm. Det er en af de ting, som jeg synes er... Jeg er lidt imponeret over Bremsesporet, fordi at I har nogle ret vilde gæster inde. Altså, I har også fuldstændig ligegyldige gæster inde, som, som mig for eksempel. Men I har også nogle ret... Og Søren Dyr, ja. Hvem? Men I har også gæster inde, hvor man tænker, at de vil sige nej til de fleste andre ting. Altså, I har gæster inde, der jo ikke rigtig orker at komme på tv og i radioprogrammer og sådan noget, men de dukker alligevel op i jeres podcast. Ja. Det er Brians skyld, vil jeg sige. Du har fuldstændig ret, men altså, det er jo simpelthen, jeg er simpelthen også så glad, det påstår vi altså også, at vi har verdens, om ikke bedste, så fedeste gæster. Jamen, det har jeg. Og det, jamen, altså, det er jo sådan set, også, og, altså, vi spørger jo bare, kunne du have lyst til det? Men hvorfor trækker det så voldsomt? Altså, for I har jo bedre gæster end, ja, nu nævner jeg en tilfældig podcast, den her, nogensinde har haft. Jamen, jeg ved det sgu ikke andet end, at vi er ligesom, jeg spørger dem jo, altså det er mig, der inviterer, jeg spørger ligesom, altså, synes du ikke, det her lyder hyggeligt? Fordi vi vil helt vildt gerne se dig. Så har vi sgu, altså, jeg nærmest ikke fået, jo, der er jo et par stykker, som aldrig ligesom er vendt endelig tilbage, kan man sige. Okay. Men ellers, så er der ingen, der har sagt nej. Nej, det er der også en, der blev syg. Ja, det er jo sådan en, der bliver syg på dagen. Sådan. Det, ja, kan jo ske. Det er det samme som at sige nej. Ikke? Det er sådan, jeg siger nej til ting. Jamen, det er da også sådan, jeg siger nej. Velkommende får heller ikke bud igen. I virkeligheden er det en af grunde til, at man har fået børn. Det er, man kan bruge dem til, i stedet for at sige nej, kan man på dagen sige, jeg kan ikke, fordi at det ligger og brækker sig. Jeg kan ikke, ja. Det er enten det, eller bare en pigen ikke dukker op. Ja. Og ja, nu står jeg her. Men jeg vil sige, at vi har meget snart en meget, meget flot gæst. Som jeg er utrolig stolt af at præsentere. Det må ligge der. Det må I gå ind og tjekke. Når du siger flot, mener du som Cary Grant, eller mener du flot som imponerende? På alle måder flot. Flot mand. Flot karriere. Stort. Hjerte.
Okay, ud fra de tre ting, der skal vi kunne gætte, hvem der er, eller vi kan prøve nej, at gætte. Nej, det behøver jeg ikke. Jeg siger bare, den er jeg stolt af. Hvorfor er det hemmeligt? Jamen, fordi så skal det for at lokke nogle lyttere til, for fanden, så okay. Det til. Jeg prøver at spørge, er det en skuespiller? Nej. Er det en politiker? Nej. Mm-hmm. Er det en... han... Jeg ved faktisk ikke, hvad han er. Er han sportsmand? er han sportsmand? Du ved det faktisk ikke. Er han idrætsmand? Ja. Så lægger der. Nå. Okay. Er Ayub Kalule? Wilson Kipke. Nå ja, Kalule. Og det er sgu meget... Martin Laval. Ja. Ole Kvist. hvornår har han gæst? Jamen, det er han på onsdag. Men det vildeste er... Hvornår er det det her? På tirsdag. Så det er dagen efter den her? Ja. Men han ankommer på Tarok. Og gæsten. Så prøver vi at klemme. Det er vildt. Og givet Tarok havde været gæsten. Det er sådan en genopstand Poul Bundgaard, ja. Han smider rose ud foran. Men så det er bare dig, der skriver fat? På næste fredag. Ja. Eller på fredag hedder det så, i og med det her. Ja, tirsdag. Der. Okay, men det er bare dig, der kigger på, din, hvem du har i din telefonbog, og så ringer du til? Nej, ham skrev jeg sgu til på Twitter. Ja. Nå. Det kunne man sgu prøve det også. Prøv at høre. Du har ikke fået det at vide? Nej, ikke endnu. Prøv lyden bare. Prøv at høre her. Du er fæg. Jeg er fæg. Lad os være fæg. Jamen, måske min fejl er, at jeg er mere ydmyg på det punkt. Men vi er ikke helt selvsikre, når man... jeg tænkte bare, det går, hvor du ikke har tid, og du ikke har lyst. Men du det er klart, du har ikke tid. Det går, du er for travlt, og det er ikke super professionelt, det vi laver. Og der er ikke penge i det over. Jeg vil ikke kalde det fedt. Du ved sikkert ikke, hvem jeg er, men... uhyggelig. Altså, jeg foreslår, du ikke gør det, faktisk. Mit foreslår er, at du gør noget andet, end at bruge tid sammen med dine børn. Eller noget, i stedet for. Skulle du have lyst alligevel, så finder vi ud af det. Fordi at, og I er, som sagt, jer tre, I to er altid værterne i studiet, og Kasper Nielsen, han er sådan en sketch dude. Nemlig, Kasper, han er ligesom det sjove islet. Og skal du sige, Kasper, det er jo, folk kender ham fra Bremen, dengang I lavede Bremen sammen. Ja. Det kan folk kender ham i, ikke? To sæsoner på Live Bremen, jo. Han er pisseskæg. Han er super god, og meget undervurderet, synes jeg faktisk. Ja, cool. Jeg har jo haft ham, altså officielt har han aldrig været med i min podcast, men han er måske den, der har været mest med i min podcast, ja. Fordi han er så pissegod. Han er pissegod. Ja. Og så har I gæster ind hver gang. Ja. Præcis, skal vi lige prøve hurtigt at forklare. Hvis nu, vi leger med tanken om, at der er nogen af de her lyttere, der sidder derude nu, ikke? Som ikke har nogen anelse om, hvad fanden vi snakker om. Mm. Kan I prøve at forklare, hvad fanden er bremsesporet? Bare lige helt kort. Mm. Så kigger på dig, Mark Brunsvig. Hvad det er? Jeg tilfældigvis fanger dine øjne. Jamen, jeg er også på Mark. Ja, jamen, og spørgsmålet var... Okay, du vil jo sikkert forklare, hvad en podcast er, for hvis vi igen regner med, at folk, der lytter til det her, har en anelse om, hvad en podcast er, kan du så prøve at forklare, hvad der adskiller jeres podcast fra en anden podcast? Hvad laver I jeres podcast? Jamen, vi, som sagt, så får vi jo gæster ind. Mm-hmm. Nogle søde, rare mennesker, Brille, Brian, han inviterer. Ja. Og så, du kender ham Brille, simpelthen? Ja, men det er fra gammel dag. Det er helt tilbage fra... I folkeskolekammerater. Folkeskolekammerater. Nå, så ja. Hvorfor du egentlig hedder Brille, det ved jeg faktisk ikke. Fordi jeg er brilleret på fodbanen. Gud, jeg troede, du var fordi... Ej, er det rigtigt? Brille. Så når folk kaldte dig for brilleæbe dengang, så ville du bare så god på fodboldbanen. Nej, det startede med brille. Brille. Og så bliver det lidt stille brille, fordi det er Jylland. Må jeg så ikke... Ej, han briller jer. Ved du, jeg troede, du var... Ved du, altså brille... Jeg troede, du var fordi, du havde en skuff fyldt med briller. Altså, du boede i det hus der, hvor der boede nogle ældre mennesker også. Du havde også en skuff fyldt med briller, ikke? Det var nok også derfor, men det var en bedre historie. Nej, jamen, jeg ved ikke hvorfor. Eller hvad det er, men altså, hvad er... Nu har jeg ikke lyttet til så mange podcast. Hey, hvordan, vi kan sætte scenariet op, at du er inde nu. Brian, han er her ikke. Han havde ringet sig, at hans børn var syge den dag, så han kunne ikke komme. Så du er den eneste, der er inde for at pitche det her til chefen på NBC. Jamen, så vil det være meget stille. Nej, jeg vil... Og du skal gøre det på engelsk. Ja, this is... We do a monologue once in a while. Okay. Nej, men det er jo en podcast med højt humør. Jeg synes virkelig, at der er sådan virkelig... Jeg synes, det emmer af god stemning. Mm-hmm. Og så synes jeg, det emmer af, at gæsten har det rigtig godt. Ja. Men det er også fordi, I forkæler gæsten altså på en måde. Alle mulige måder. Jamen, der Mark er... står tit, at man ser gæsten under... podcast. Altså. Under og efter. Også. Ja. Sær efter. jo. Men altså, hvad den lige adskiller bag? Hvad synes du adskiller? Vi har prøvet at lave overskriften, som Mark siger, som hedder en bøjet næren, der simpelthen hedder hygge. Mm-hmm. Altså, vi skal bare have det rart, ikke? Og så har vi jo, hvad skal man sige, lidt delt op. Det sædvanlige bremsspor, ligesom delt op i en start, hvor Mark og jeg, vi sidder og funderer over livet, og hvad vi har gået og lavet.
Og så kommer der en sketch, som Kasper Nielsen har leveret til os. Enten han selv har lavet, og han er jo så god, så han kan jo nogle gange, så sidder han jo og laver dialog. Altså, som to karakterer, og lige bare sidder og snakker, ja, det er meget fint, ligesom det skal høres, det skal høres. Han er Eddie Murphy. Ja, Danmarks hvide Eddie Murphy. Ja. Og så kommer gæsten, hvor gæsten så har emnet med. Det vil sige, det er ligesom gæsten, der bestemmer, hvad hulen vi skal snakke om. Altså, så tager jeg nogle tangenter, vi bare snakker om alt muligt, det er sådan noget andet. Og så slutter vi også på en sketch og lidt god musik, som gæsten også nogle gange, ligesom, hvad hedder det... Ja. Fortæl eller ønsker. Ønsker, ja. Og så har vi, vil jeg lige sige, så har vi i fredags, er det så, havde vi en lidt speciel omgang i bremsesporet, oh, ja. Så formateret er det heller ikke. Der havde vi en vinaften, hvor vi sad fem gutter, Kasper, os to, Jesper Rofeldt. Instruktøren Jesper Rofeldt. Instruktør, som har instrueret Drenge fra Angora, Kryds Kartel og Leif fra Bremen. Og så endelig Thomas Riese, som har et restaurant, der hedder Metropolitan, som havde taget en masse vin og mad med, og så skulle vi smage på mad og vin, og meget seriøst, vi skulle høre, og det ender jo fuldstændig mayhem, og jeg tror, det bliver ret underholdende. Jamen jeg vil sige, allerede nu kan jeg godt mærke, at nogle af de fejl, jeg gør i den her podcast, fordi jeg tror, det er nemmere at få fede gæster ind, hvis man laver podcast på den måde, I gør med lækker mad og vin og den slags. Jamen det vil jeg sige. Og jeg tidligere ved også, at når jeg gæster ind, så har jeg haft nogle kanapéer på bordet. Så... Ja. Og det startede med Troels Madig, han inviterede ham, og så kan du komme, ja, man kunne klokken 6 og sådan noget. Og så skriver han så, skal vi spise? Og så skriver han, ja, det kan vi godt, altså, hen pizza eller et eller andet, skriver tilbage. Og så skriver han så, nej, jeg tænkte frokost. Så var stilen ligesom lagt. Altså. Han smasker hele, han spiste jo konstant. Jeg lægger så mærke til, jeg var jo gæst i en episode, og det jeg blev trakteret med, var jo en skål med lidt blandet chokolade, jeg havde købt ned i butikken. Ikke? Men, altså ikke. Jeg klager ikke, jeg fik chokolade, jo, men... Var det ikke sådan noget gourmet-chokolade? Jeg tror, det var sådan noget sneakers og sådan noget. Men er det ikke en af de... Altså, det er forskellen. Det er det, der gør, at vi er anderledes end de andre, eller hvad? Det er faktisk dårlig stil, fordi vi plejer altid at blive trakteret med det vilde, når vi besøger dig i din podcast. Ja. Ja, hvis folk bare kunne se det her overdådige bord, vi har foran os, det er jo vanvittigt. Der er jo både vand og medbragte sandwich. Som du selv har kendt, ja. I har lavet, indtil videre har jeg, hvad du sagde lige før, vi gik i gang, 23 afsnit, 22-23 afsnit. Ja, det er i det lav, der. Ja, og I laver en om ugen, ja, selvfølgelig. Ja. Efter at have lavet det i, jeg er ret dårlig til matematik, men i hvert fald i 90 måneder, kan jeg regne ud, at I har lavet det, ikke? I var meget? Ej, det var måske lige overkanten. I har lavet det i et stykke tid. Hvorfor? Synes I, kan I mærke, at I er blevet bedre til det på så kort tid? Ja. Helt klart. Specielt altså, Mark, han har jo mange store udfordringer at starte. Jamen, jeg er jo ikke vant til sådan... Altså, det var meget, meget svært at skulle være stille, når der skulle være stille. Det lyder lidt som Mark Brunsvig. Ja, altså, det var sådan lidt... Mark har det meget med at trumme på mange ting og sådan noget. Det er bare lige at tænde, når man sidder. Ligesom kører sådan i baggrunden. Ja. Og så havde jeg jo svært ved at lave udenad. Altså, sådan nogle små introer. Mm-hmm. Bare. Og du skrev dem ikke bare ned, fordi folk kan jo ikke se dig. Nej, men det var ikke men det var sjovt, for det var en af fejlene, tror jeg, i starten, fordi vi netop havde det der lidt formateret ugen, der gik, så havde jeg jo lidt skrevet sådan, ikke med ordet manus, men vi skal omkring de her ting, og det kunne Mark jo slet ikke ligesom, nu tager vi den ligesom mere fra hoften, ikke? Ja. Så I virkelig tog det op i starten, I tog det lidt som et radioprogram i starten, ikke? Jo, faktisk. Ja, ja. Faktisk, det kan du faktisk også sige, ja, man jo indslag nogle introer til noget, sådan en spoof på noget radioavis og sådan nogle ting, det fungerede sgu ikke. Men altså i takt med, at det blev mere løst og frit og lidt mere efter mit behag, så er det jo blevet så meget bedre. Ja, du funkler virkelig nu. Jeg funkler, jeg glemte dig derinde. Nej, jeg synes virkelig, det er blevet godt hurtigt. Altså, man kan jo bare sige, at det er også ud fra, at du synes, Brian, at det er bare en fornøjelse at lave. Det er en fornøjelse at spendere noget tid med nogle mennesker, som man enten kender eller ikke kender, og så ligesom bare sige, skal vi ikke sætte os ned og snakke? Ja. Altså, det, hvor tit er lige, man gør det, ikke? Udover med familie og nære venner, det er fantastisk. Jamen, på så mange måder er podcasten jo også bare mere behagelig og nemmere at lave, ikke? Og det er også for, at I gik væk fra at lave det som et radioprogram, for der er for meget arbejde i det. Ja. Og det, der adskiller podcasten fra det, er jo, at det, man skal jo bare sidde og hygge sig og have det fedt. Altså, der kommer sådan en special på et tidspunkt, hvor vi har sagt til gæsten, at vi har slukket mikrofonen, og det har vi så ikke. Mm-hmm. Og det har vi så, det vælger vi så at køre ud her om noget. Ja. Ej, der kommer nogle. Med alle respekt for alle dem, der har været der, men det bliver rigtig spændende. Og det er gjort med alle de gæster, der har været her. Alle. Ja. Vi har alt. Nu vi optager nu. Men hvordan var det med... Slukker du lige derovre, eller? Ja. Godt stikker. Vi optager ikke nu, men du må gerne sige det lidt tættere på mikrofonen, faktisk. Bare bliver jeg selv med at høre på, for jeg simpelthen ikke hører dig.
Og jeg siger lige igen, der fik jeg ikke. og tilbage til de gæster, jeg har haft. Og nu kan jeg selvfølgelig ikke sige noget ved navn, fordi at, de måske hører det. Og, Har I haft nogle gæster, hvor I tænkte, det her, det er... Det skulle vi ikke gjort anderledes. Udover, da jeg var gæst. Jo, det tror jeg... Faktisk vil jeg sige, da du var gæst, det var... Jeg synes, og det mener jeg seriøst. Jeg synes fandme, det var fedt. Også fordi emnet var et helt andet end super sådan, normalt. Religion, ikke? Altså, det gav bare noget. Jamen, hvad snakker folk om, hvis I lige må spørge om det først? Hvad? Jamen, det har jo været alt fra mountainbike, ja. Til Côte d'Azur, til biler, til... Misbrug. Ja, afstikker... Okay, hvad som helst. Jamen simpelthen, der er jo helt åben, men det er bare meget sjovt, hvordan sådan en, med sådan en udgangspunkt, så kan snakken ligesom ind alle steder. Jeg kan huske, at vi havde Frederik Silius inde, Kirsten Birke Schøtz-Krets Hørsholm, for en kort radiovis. Der snakkede vi børnetv, men inde på sygdomsforløb. Hvor vi alle sammen virkelig var på. Det var helt utroligt. Hvad vi havde været igennem der. Jamen jeg har også, den har også haft den der. Ej, har jeg så prøvet det der med, når man sidder på toilet og så videre og så videre. Det er sådan virkelig... Der havde vi alle sammen noget på hjertet. Har I fået noget feedback fra nogen? Altså fra lyttere for eksempel, eller fra... Jamen faktisk ikke så meget, og jeg kan heller ikke finde ud af, hvor mange lytter vi egentlig har. Nej. Altså, jeg kan jo bare konstatere, og det er jo sådan lidt en... eller den er jo god nok, men det er sådan lidt en mærke... Altså, når vi ligesom om fredagen er på bt.dk's hjemmeside, så er der ligesom meget flow. Ja. Men altså, hvor mange der ligesom reelt sætter sig ned og ligesom... klikker, det ved jeg faktisk ikke. Jamen, det jeg fandt ud af, hvis du skal have folk til at kommentere på din podcast, så er det, du er nødt til at bede dem om at gøre det. Opdager jeg på amerikanske podcast. Du er nødt til at gå ind og sige til dem, vi har brug for, at I går ind på iTunes og giver os nogle stjerner, eller fortæller, hvad I synes om programmet. Og så gør det folk gør det du faktisk. Også. Det gør jeg, og det er præcis derfor, jeg gør det. Det skal vi da også til, så. Fordi ellers gør folk det jo ikke. Nej, altså. Hvorfor skulle de? Det er en god pointe. Vi er sure til at springe, vi er sure. For nu har jeg lavet 10 afsnit flere end I har. Så jeg er en vis gammel mand. Mr. Podcast. Hello. Og du må gerne spise din mad, du må gerne spise din sandwich, det gør ikke, men du behøver sikkert sidde og holde tilbage. Okay. Så sidder jeg bare og kigger på det, mens. Hvad var det, jeg ville spørge om? Og det her det klipper jeg selvfølgelig ud, fordi et langt virker også ud. det gør jeg overhovedet ikke. Og det er også en af de ting, der er fedt ved podcast. Du behøver sikkert sidde og redigere og gøre ting. Det gode, det der med at stå ved det. Stå ved de små svipser der. Ja. Lige præcis. Det er hyggeligt. Ja. For jeg må ind om i starten, og det er jo også noget med usikkerhed at gøre, da vi havde de første tre var Robert Hansen, Troels Malling og Thomas Warberg. Der nu vil vi virkelig snakken gå lang tid, altså alt for lang tid. Og fordi jeg var bange for, at vi skal have noget fedt med. Og så sad jeg og brugte mega lang tid for så at klippe det fede ud og sådan. Ja. Og så endte det egentlig med, at det også skal lidt ud over flowet og sådan. Ja. Og så var der nogle ting, som faktisk var sjove, men så kan jeg ikke klippe det andet ud, for det henviser, altså det var sådan helt dumt. Nu tager vi den bare, og vi tager alt med, og der er ikke noget. Jamen, jeg gjorde nøjagtigt det samme i starten. Jeg var inde, og du ved, helt minimalistisk ind og fjernede for mange ører. Ja, lige præcis. Nu har vi haft for mange ører. Jeg tror, de fjernede de her tre ører, så lyder det lidt federe. Jamen, altså nogle gange, så Brian, han kunne sidde og klippe det så tæt, og så havde den der til mig. Der var den. hvor efter... Er det ikke det, der lige har været? Der var den. Kan du høre det? Der var den så. Jeg har kæmpet, jeg er god til at klippe. Så det går stærkt. Du sidder med de der fingre på men, men det er jo fedt, fordi vi optager sketches også. Ja. Med underlægningsmusik. Fugle, kvider, hvad fanden nu er. Og der er det jo bare fedt at kunne lave det, for det synes jeg er noget andet. Der kommer man ind i et univers, og der skal ligesom være flow. Der er lidt mærkeligt, hvis der er en, der siger eller. Jo, selvfølgelig. Men i snakken giver det ingen mening. Altså, det er jo det podcast kan. Ja. Ellers skal man jo netop høre radio eller se. Og netop det der med, at vi bliver ikke afbrudt noget musik på et eller andet tidspunkt, og vi skal ikke have en radiovisen og sådan noget. Nej, det er sådan helt andet nærvær. Ja. Helt stille. Ja, det lyder der. Men det er rigtig meget. Det er han ret i, Brille. Men han er en god lukker. Har I stadigvæk, der var gæst i starten, der havde I havde nogle specielle elementer, som der var inde, der ringede I til Sydamerika, til en eller anden... Hvad var han? Astrofysiker. Astrofysiker, ja. I Chile. Ja, i Chile. Og det, gør I stadigvæk det? Eller? Nej, men ham skal vi have fat i igen. Han ikke måtte snakke i arbejdstiden. Ja. Nå, okay. Ja. Nede på det der Space Center. Det har også været dyr i Space at ringe til Chile. Det var alt for dyr. Men nu har vi så prøvet at få jævlig med at tage ned af ham, Thomas Riese, jeg nævnte før. Som var med i vores lille vinsmagningsprogram, så har jeg været dernede for at smage lidt på nogle varer. Og så har vi sådan lidt en gourmetmand med en over.
Jeg sidder lidt og får lyst til, at, og det er måske en idé til os, der sidder her. Hvis vi skal have gæster ind, er det en god idé? Er jeres erfaring en god idé? Hvis der er ting, man gerne vil have, så skal man invitere folk ind i studiet, der har det. Altså apropos vin, for eksempel. Ikke? Lige præcis. Hvis der er nogle fede sko, man godt kunne tænke sig, skal man så hive ham ind, hvis der er en bil? Ham fra Adidas. Ja. Når du er nede i sportsmarsen næste gang, kunne du tænke dig? Det er Jensen. Og det er, jeg tænker, der er jo ikke rigtig, altså der er jo ikke nogen, folk betaler jo ikke penge for at høre vores podcast, så vil er vores måde at få noget ind den anden vej, vil det være at hive sådan nogle folk ind og så lave reklame for dem ved at snakke om, hey, du har en guldbutik. Ja. Er det noget, man tænker den vej? Der er kun én vej, det er at prøve det, Brian. men det er da interessant, det er det faktisk med sponsorater, synes jeg. Fordi det har vi da også snakket om. Hvad får man ligesom? Ja, for der er virkelig mange mennesker, der hører podcast, og det er en meget mere målrettet måde at lytte til ting på. Men man mangler jo nogle såkaldte first movers her i Danmark, som kan se, jamen prøv at høre, der er ikke nok lytter. Nej, men I kan være med til at få hele det her podcastmarked til at flyve, hvis I ligesom investerer nogle penge i. Så det ligesom er nærmest en hel branche, måske så meget sagt, men det er et helt format, som ligesom får et løft. Og det kræver nogen, der går ind, fordi hvis de bare kigger på lyttertal nu, Så tror jeg ikke, at det så siger, at det er penge, kan vi at den bruge bedre på Facebook. Ja, men altså, kan I ikke, det her, det vokser jo. Jamen, de skal også opdage det der med, at de lytter, man så har på en podcast, for eksempel de lytter, I har på bremsesporet, har været inde og vælge at hente bremsesporet. Så det er ikke nogen, der bare sidder i bilen og hører, du ved, lidt... Får du ikke proppet ned i halsen? Præcis. For når du sidder i din bil og hører The Voice, for eksempel, ikke? Du lægger ikke mærke til en eneste af de 12 reklamer, det sætter dig. Jeg plejer at sætte. Det gør alle mennesker. Men nu er der sikkert også mange af dine lytter, og du har jo helt sikkert også selv, som lytter til Mark Marons podcast. Ja. Og han gør det jo pissefedt. Ja. Han læser selvom de sjove reklamerne, det er på en fed måde, og man tror på dem, og man lytter faktisk efter. Det man burde, altså, ja, fordi det de gør i Amerika, og man burde gøre hjemme, det er det med, at værterne, du gør reklamen til en del af underholdningen. Ja, men det kan vi da bare gøre. Fordi jeg sidder og tænker lidt, altså hvis det kan godt være, at I ikke har lige så mange lyttere, som The Voice har, men hvis I sidder, altså hvad skulle I koste, hvis I skulle ind og lave en reklame for et dækfirma, og det skulle være på The Voice? Det ville koste kassen, og den skulle produceres, og den skulle... Ja. Her vil I sidde og komme som værter og sige, hvad der var, jeg bruger de her dæk på min egen bil, og de er fremragende. Præcis. Og det er jo en... Jeg har aldrig kørt hurtigere. Det har det. Og bremsesporet igen. Ja. Og det er jo, altså, det rammer jo bare bedre, end nogen andre reklamer gør. Og det er det, de skal opdage, ikke? Jeg vil sige, at du sidder og tænker på, det er måske noget at gøre med det samme, når jeg får gæster ind og altså, bare spørger. Altså, hvad fanden? Jamen, jeg det sidder der bare at ringe til direktøren på dækcenteret. Nå, men altså. Ja. Jamen, jeg sidder sådan og kommer til at tænke på, hvis nu alle sammen, alle, der laver podcast, de simpelthen reklamerer for Echo. Nå, uden at spørge om lov. Nej, men så alle os, der laver podcast, vi ender med at gå i Echo. Ja. Så det er kun Echo, vi går i. Det synes jeg bare er sådan et sjovt billede, det er næsten ikke nogen danske. Man skulle så gøre det sådan lidt uopfordret, sådan, så Echo fik nys om det, og så ringer de der, og siger, præcis. Vi har hørt, at I går rigtig meget i Echo sammen, Echo hele tiden. Ja. I får et opkald for vores advokat. Yes. tak fordi I er kommet. Vi holder lige en hurtig pause, bliver hængende? Ja. Eller er I nødt til at gå, eller hvad eller andet? Det finder vi ud af. Nej, det finder vi lige ud af. Hey, tusind tak, fordi du lytter til Brian Mørk Show. Ja, i virkeligheden, tusind tak, fordi du lytter til alle de titler, vi har på lytbar.dk. Vi er meget, meget glade for, at du er der, og at du gider at høre på alt det, vi har at sige, fordi vi er så mega fede, som vi er. Men du kunne gøre os en kæmpe stor tjeneste, og det kunne du gøre ved at gå ind på iTunes, og så vælge den lytbar podcast, du bedst kan lide, eller nej. Glem, hvad jeg lige sagde. Gå ind på alle lytbare podcastene, og så kommenter på det. Lav en lille kommentar, ros os, fortæl os, hvor fede og hvor seje, og hvor meget du elsker os, og giv os en masse stjerner i anmeldelse. Hvis du gør det, så hjælper det os på iTunes. Man kan bedre opdage os på iTunes, så folk kan bedre se, at vi eksisterer, og det er det, vi gerne vil have. Folk vil gerne vide, at vi eksisterer. Så gå ind på iTunes, anmeld os og giv os nogle stjerner, så er du bare fremragende, og vi elsker dig rigtig meget. Vi skylder dig en tjeneste. Vi skylder dig simpelthen en tjeneste. Vi kommer hjem til dig, og så gør vi dig en tjeneste. Tak for det, mand. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg sidder stadig her med, før var det 2/3 af podcasten Bremsesporet, men nu er vi nede på 1/3, og det er, hvis jeg ikke så meget fejl, 33,9% af bremsesporet. I hvert fald, vi har kun Mark Brunsvig tilbage, fordi Brian Lykke, han blev ringet op. Brian Lykke blev ringet op midt det hele, og hvad skulle han? Jeg ved ikke. Jamen, han, det ved jeg faktisk ikke. Skulle han skrev bare.
Han sagde, han skulle på toilettet, jamen, han skulle træne, og han kom ikke tilbage. Og så skulle han træne. Oh, okay. Mm-hmm. Men så mødte vi jo helt tilfældigvis, fordi det havde været en lidt kedelig anden halvdel, hvis det bare var dig og mig, der skulle sidde og snakke, selvfølgelig. Og så mødte vi heldigvis, vi var ude på gaden, og ledede efter Brian Lykke, og råbte efter ham herude på Christianshavn. Brian, hvor er du henne, Brian? Og det var det, der hørte dig. Jeg fandt hår af ham. Ja. Der lå lige en hårtot. Det kan også være, han er. Det kan være, der blev taget. Ja. Oh, nej. The truth is out there. Ja. Og så mødte vi en mand på gaden, som jeg har mødt før. Har du nogensinde mødt ham? Nej, det har jeg faktisk ikke. Men i hvert fald velkommen til dig, Jeff Hansen. Tak for det. Ja. Og tak fordi du kom. Ja, jamen selvfølgelig. Så jeg skulle altid ikke klare at brænde, når du råber efter mig på gaden. Hvor var du bøj hen? For du synes, som du havde meget fart på, da du kom. Jamen jeg går altid. Altså, nogle gange så går jeg bare. Altså du ved, så går jeg ud af døren, og så går jeg bare gå. Altså, alt hvad jeg kan. Ja. Så bare ud. Nå, du havde ikke noget rigtigt mål. Nej, jeg går bare. Så siger han, vi har gået ned på Christianshavn, så kan jeg bare herned, altså. Ja, det var meget fedt, ikke? Og det var fedt sted, jo. Ja. Der var vand og alt muligt. Må jeg spørge dig en gang, lige før du kom, der gik Brian Lykke ud herfra fra vores studie. Så du ham? Ja, jeg tænkte faktisk, om det var ham. Ja. Der gik en eller anden. Det er fordi, der er mange, der siger, at lige ham på en prik, og jeg kan simpelthen se det, altså. Jeg kan heller ikke rigtig se det. Nej, det synes jeg heller ikke. Men jo, det er ret nok, men jeg kan ikke snakke med ham, så han er meget travlt. Har du mødt ham før? Nej, faktisk aldrig. Okay, men han løb og sidder og tog han en taxa, der var han i bilen, hvad skete der? Jamen altså, jeg havde travlt med, der var ved at plakere en ellert, som jeg ser aldrig ellert der mere. Jeg tænkte, hvad sagde, det er sgu en ellert for fanden. Så det lader jeg ret meget mærke. Ja. Og det er helt stille sådan en, du kan rykke den. Nej. Det er slet ikke, når den står begeret, sådan helt. Ja, men det er kraftigt med dum bil, der har kæmpet mig. Jeg skal også til at gå hen og sige til ham, hvad fanden skal der for ham, og så råbte du så ikke, og så hvad helvede det, Brian? Ja. Og det var et skam, vi ikke råbte Brian Lykke egentlig, og du råbte dig i stedet for. Det kunne være, vi kunne have behov. Ikke at jeg er ked af, at du er kommet, men... Nå, nej, det hele er omvendt, det er sgu jo. Altså, de fleste vil nok helst have Brian Lykke, altså. Nej, jeg er meget glad for, at du kom, men nu var han den oprindelige gæst, og meningen, han skulle have været herinde, så... Men du har været, det ved du ikke, Mark Brunsvig, men Jeff, jeg har været gæst i podcasten før. Jeg havde besøg af Tobias Dybvad for... nogle måneder siden, hvor Jeff også kom ind. Og det var fordi, jeg fulgte efter Tobias den periode af. Ja. Så jeg var lige nærheden også. Nå, hvorfor gjorde du det? Ja, han er fed. Ja. Jamen, han er fed. Ja, han er mega fed. Jo, men... Men også fordi, han havde måske nogle gode råd til Jeff om, hvordan man kom tilbage. Jeff har jo lavet TV tidligere, som du ved. Ja, det ved jeg. Det ved alle to. Det er derfor, jeg har set dig. Ja. Og så skulle vi have nogle gode råd til, hvordan man kom tilbage i branchen, og du ved. Ja. Hvad var du? Jeg laver bremsesporet sammen med Brian Løkke. Det er også en podcast. Nå, ja. Okay, fedt. Jamen, det skal skide godt. Altså, ja. Det er super fedt. Den skulle du også høre en dag. Ja. Men nu er det nogle måneder siden, vi har snakket med dig. Du var, sidst vi snakkede med dig, var du stadigvæk DJ-bartender nede på din svigermors bodega, ikke rigtigt? Nå, det bliver jeg ved med. Sådan er det jo. Ja. Det er sgu gift med det. Der er ikke noget, der ændrer sig der. Du er stadig glad for det, ikke? Nej, for fanden. Men man kan jo bidde job med mange forskellige ting. Ja. Nu har jeg lige fået en idé til, at måske jeg investerer noget ældre igen. Men ellers så skal jeg finde, hvad fanden der ligesom skal ske nu, ikke? Altså. Ja. Og jeg vil gerne tilbage i branchen stadigvæk, men det er svært, ikke? Jeg har faktisk tænkt på at tage til LA, og så begynde på deres stand-up derovre. Og det er Los Angeles i USA, du mener her, ikke? At lave stand-up? Ja. Har du lavet stand-up før? Nej, aldrig. Nej. Jeg tænkte, det må komme, ikke? Altså, man står der på scenen, så siger, hvad sker der her? Altså, ja. Skal man lige have noget engelsk først, ikke? Men det må komme, altså. Der var mange, der slår kæmpe derovre. Der er mange stand-up derfra. Jeg kan næsten sige, at de største stjerner i verden kommer derfra. Ja. Så det må være et godt sted, hvis du siger det, Brian. Ja. Men altså, der er i hvert fald mange, der kommer derfra. Ja. Det er sådan talentfabrik. Kan du nævne et par stykker, som du har set i store amerikanske? Ja, det er Murphy og sådan noget. Ja, det er Murphy og sådan noget. Ja, det er rigtigt. Ja. Han er over det hele. Han er også næsten bedre end politiet tillader. Mark Brunsvig, jeg ved, du har jo haft gang i noget stand-up i en længere periode nu, faktisk. Ja, altså næsten 3 år. Ja, det laver jeg også. Er det din fornemmelse, at man får succes med stand-up? Bare være godt på scenen, uforberedt, uøvet, og så er det da bare, det sker, så kommer idéerne. Godt spørgsmål. Altså, der vil jeg sige nej. Jeg har prøvet det nogle gange, hvor jeg bare skulle gå op, og så stå og improvisere. Altså, der er små elementer, som så starter med at være gode, men jeg tror, det er godt at virkelig forberede sig grundigt. Nå, for fanden. Men bare Mark Brunsvig, nu laver du også en lidt anderledes. Jeg har jo set dig optræde nogle gange. Du laver en lidt anderledes form for stand-up. Ja, der er ikke så meget. Der er ikke så mange. Det kunne jeg forestille mig, at du. Det er ikke så sjovt, eller hvad? Nej, der er ikke så mange vittigheder. Nå, okay. Altså, det er ikke sådan. Nå, hvad fanden gør du så? Jamen, så står jeg og fortæller nogle historier. Nå. Ja, det kan man sikkert også, det er sikkert. Altså, jeg skulle åbne for at tænke, altså, ja. Hvad kunne være for en historie, for eksempel?
Jamen, det kunne være en historie om mine børn. Ja. Om mine børn dør, for eksempel, eller jeg vil sige farvel til dem. Okay, ja, det lyder ikke pisse sjovt. Nej, men det er... Hvad med dig? Hvilken form for stand-up kunne du tænke dig at lave med vittigheder? Ja, helt klart, Joe Chilton. Okay. Ja. Bare sådan paller på en snor, bom, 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 derudad. Ja. Og så er der musik i baggrunden, der bare... Åh, ja, selvfølgelig. Jeg kan bare lave jokes, og så laver flikflak en gang imellem. Okay. Ej, det bliver ting som show, ikke? Hold da kæft, hvad skal der? Ja, det har man ikke set før, og det er måske også noget, der virker i LA, ikke? Jamen, det tænker jeg også, det er derovre, du ved, casino også, eller pester, de kan jo gå helt amok derovre. Er det ikke Las Vegas, du tænker på lige der? Det er muligt, men altså, det er jo USA, for fanden. Det er jo et land, ikke? Altså, for fanden, det er jo det, og det hedder Østerbro eller Vesterbro, hvad fanden. Du har ikke været i USA, ikke? Nej. Jeg har sgu ikke været uden for Tommerud, står sig. Og jeg kan så regne ud, du har heller ikke rigtig været... Jo, jeg tog en gang, og det er ikke engang, undskyld jeg oprøver. Jeg tog faktisk en gang, jeg tog det helt til Køge. Nå, for fanden. Fordi der var den her, kender den der Google-bil, Google Street View-bil. Ja, den er så billeder af gaderne, ja. Den kan køre noget for korten, ikke? Og så Palle Natkrem, han kommer løbende ind. Palle Natkrem, han havde rigtig karst, men han fandt en gang Palle Natkrem. Nu er han bare Palle Natkrem. Han kom løbende ind, så han, der kraftede, men nu kommer de marsporene, kommer. Nej. Og vi gik helt i panik, vi tror kraftede, men vi var det der i Mars væsen. Så vi har meget ned, og tog det første bedste S-tors afsted. Og så det er så først, at vi kommer til Køge, at folk siger, hvad det er for en bil, jeg siger, det er god Street View. Nå, for pokken. Så meget sandt tilbage igen. Ikke? Men I var også lettet, ikke? Det var vel en god oplevelse på den måde. Ja. Jeg siger, jo, for helvede, jeg var fuldstændig panik. Ja. Altså, sådan hun græder jo kraften, det piskede. Åh, altså. Nej. Ja, det var bare så, det var det fandme. Hvad var så dit indtryk af Køge, for det er noget helt andet, end det, du er vant til? Ja, det vil sige. Lidt et kulturschok, kan jeg forestille mig. Ja, men ved du hvad, vi bare skulle sove, vi bare så op og køre over det der, vi var så lidt bagefter, ikke? Altså, jeg tog bare en breeze, og så dybe en gang, og så tilbage til hovedbanen, så jeg så ikke så meget. Det kan også være, det var nej, jeg tror, det var Køge. Det kan også være, det var Roskilde, jeg ved det sgu ikke. Nej, men et af de byer, du ikke rigtig, du ved, har været ja, i. Okay. Ja. Men jeg tror, det var en by. Hvis man kan kalde det en by. Men det skulle jeg se at sige før, da jeg kan næsten regne ud, at du har ikke rigtig været i medierne siden vi snakkede sidst. Et af dine mål var at komme tilbage i TV-branchen, for eksempel. Jeg synes, vi kan lave noget Paradise Hotel, eller lave noget til Meta Hooks, eller lave noget Masterchef, eller lave noget... altså, det er godt glad over all in the world, man. Det var vildt med dans. Fuck, hvor okay. Var det fedt, jeg danser som en fucking drøm, man. Er det rigtigt? Har du nogen foretrukne danse, som du synes, de skulle... Jeg hænger lidt fast til Electric Boogie. Ja. Nå, Electric Boogie... Kåle om og rundt på hovedet. Ja. Den har jeg ikke set i vild med dans i nogen af sæsonerne. Har det mere sådan noget standard? Ja, de har ikke rigtig haft breakdance og Electric Boogie, har det der? Om en gang skal jeg være så også, jo. Ja. Og så gad jeg så godt at knæppe alle de der danser ind, og der er fucking lækker, man. Jeg tror, de losser den. Ja, og med så er coke og den slags. Ja. Alle kommer ud over det. Det tror jeg, det er det. Ja, det tror jeg også. Ja. Men du vil gerne med i reality-tv, som er det, du er mest brugt i, er det ikke det? Altså, fordi min idé var, nu hvor du sagde, at knippe dem alle sammen. Du kunne jo for eksempel komme med i et program, som de unge mødre ved, for eksempel at gøre en virkelig ung pige gravid, jo. Ja, ben der, don dat, du var så det. Jamen, jeg har sgu flere børn ude i byen, og det duer ikke. Jeg skal ikke have flere på samvittighed. Det er dyrt, Brin. Lad være med det. Jamen, jeg har selv et par stykker, og det koster vanvittigt. Det koster så mange penge, ja. Rigtig mange. Hvad med de gamle møder? Ja. Er det et nyt program, du har for dig nu? Ja, det tænkte jeg. Det er da meget godt, det. Ja, kan du prøve at forklare mig, hvad det er? Nå, men egentlig bare at gå ud, og så gøre en rigtig gammel dame gravid. Nu siger du rigtig gammel dame. Hvad vil det være? 85. Er der nu er jeg ikke professor eller læge. Er der et biologisk problem, hvad gør en... Det er der helt sikkert. Hun har jo simpelthen mistet evnen til at blive gravid og bære et barn. 85, det er også halvt voldsomt, det er ikke bare. Så jeg vil sige 60 plus. Altså, hvis klokken er 3 om natten, du har været i byen hele natten, så er det okay. 60 plus, ja, men igen, det er svært at gøre gravid, ikke? Men Mara Brunsvig, du har så et bud på, hvordan du vil gøre en kvinde på 85 gravid. Hvordan gør man det? Jamen, det kræver operation. Aha, det kræver operation, og det kræver mange remedier. Det kræver også et hospital. Ja. Men så det er et helt for stort setup, de unge møder. Ja, det bliver et andet setup. Det bliver et voldsomt setup. det bliver voldsomt, om vi skal finde de frivillige. Ja. Men det er meget spændende setup med at være på et hospital først. Ja, så indopererer man foster og sådan noget. Ej, det er voldsomt, sager. Ja, det lyder voldsomt. Nej, det er for meget, ikke? For den. Men var det noget for dig, hvis I er med, altså hvis det kunne lade sig gøre, og så
Og kom det skal med. Vi lige høre, at det har også noget med honoraret at gøre. Ja, men hvis det er stort nok. Vi er jo, jamen altså, umiddelbart, så kan det da godt ske. Ja, vi har snakket om tidligere, at du skal i hvert fald have en månedsløn på, hvad var det, du sagde? 20-25.000, ikke? Sagde du noget om? Og det er sgu minimum, det, altså, ja. Det fik vi jo ved Krysters, ikke? Ja. Altså, så det er minimum. Det vil sige, nu er jeg også et større navn, kan man sige. Måske op, helt op 28.000 om måneden, ikke? Mindst, ja. For du skal betale skat, det lort. Ja, ja, det skal jeg. Det er problemet, ja. Det fandt jeg ud af, ja. Efter jeg havde været ude og købe med sædestad, hvis vi lavede det. Så kan jeg, kæft mig, hvad for noget skattevæsen? Ja. Det plejer vi ikke at arbejde med nede på borten. Nej, selvfølgelig ikke. Så 28.000, det er også rigtige penge, ikke? Det er jo det er gode penge. Ja, det er gode penge. Det er da ikke dårligt. Det er fint, det er fint. Ja, ja. Det kan du da sagt, der er fuldt for. Det kan man da. Men det har ikke været den store succes med tv og medier siden da, og du arbejder stadigvæk som DJ-bartender nede på... Ja, Chelter, det er dig, mand. Ja. Ja. Fuldstændig. Nej, der har ikke været så meget på efter, det må jeg jo indrømme, at det må jeg bare sige. Det har du sgu ikke. Nå, men der er også krisetid, ikke? Og de har ikke penge til at lave... Ja, men der er sikkert alle mulige ting, ikke? Altså, ja. Der er alt muligt, og det er der også... Ja, jeg har også haft mit at se til. Jeg bokser, som sagt, med skattevæsenet, ikke? Og der er kroppen, og damen, hun skal også passe, sikkert. Altså, har du egentlig stadigvæk dine forældre? Nej, ja, de er forsvundet begge to. Nå, okay, ja. Altså som... Jeg pisse ikke. Altså, forsvundet. Døde, eller? Nej, det ved jeg ikke. Nej, det ved de bare forsvundet, ja. Okay. Min far Cliff, han forsvandt for, at det var sgu mange år siden, 10-20 år siden. Okay, og så er din mor, hun forsvandt? Ja, der gik rygt om, min far, han blev bakket ned af Domino's Pizza på ud, faktisk. Okay. Og det er, og det er lidt sjovt, fordi han altid havde pizza. Det er alligevel voldsomt. Han altid havde pizza, så det er lidt sjovt. Men, og som de sagde, dem der fortalte mig rygtet, det var meget smart, fordi så kunne de lige så låse mig op bag på knallerten, så var han på lige hus med det samme. Han kom dårligt købet helt ironisk til at ligne pizza, efter han blev kørt over, ikke? Ja, det kan du sige, det kan du sige. Men jeg ved det sgu ikke, jeg ved det ikke, han er væk. Og din mor, jeg kan ikke huske, om vi har fået historien før med din mor, var hun? Nej, altså, jamen, altså min mor, hun er dejlig kælling, ikke? Altså, en dag så var hun også væk, men hun havde ringgangsvandvid fuldstændig selv, det har jeg arvet fuldstændig. Nej, du er også en meget, ordentlig mand. Du, du er meget ren mand, ikke? Ja, du er meget ren. Helt sandsynligt. Der er også det her gæld, det her sådan noget gelé, ja. Der er altid til lige fingrene. Ja, ja, ja. Okay. Men hun gik altid rundt med sådan, I ved, sådan forstøver i bæltet, mm-hmm. med rodalon i. Mm. Så hun hele tiden bare lige kunne gå rundt, hvor hun kom hen. Ja, det er helt vildt voldsomt, det gør. Ja, men det var fedt, fordi du kunne bare være sikker på, hvor end... Natasha, hun går, der er fucking rent. Jamen, og folk kunne vel næsten finde på at invitere hende hjem, fordi de vidste, at hun ville komme til. Hun kommer og gøre rent, ikke? Det er faktisk sjovt. Jeg sagde jo til hende, mor, at du skal sgu da tage penge for det der. Det skulle hun ikke gjort, altså, for fanden. Ja. Du går rent altid, du går over. Der var andre folk, der får penge for at lave præcis det, ikke? Ja, forstår det. Men det ville hun ikke. Det ved jeg sgu. Ja, hun sagde ikke så meget. Altså, hun stiller ikke mye. Meget stille. Men jeg vil gerne tilbage til din egen personlige, pleje, kan jeg sige det? Fordi som sagt, så er du er en ren mand. Der er ikke en plet på det tøj, du har på der. Nej. Og hvis vi lige kigger på de gummisko der, du kan ikke se, at de er gået i på en gade. Overhovedet ikke. Og din hud er pletfri. Ja. Tak. Men også fordi, at du plejer dig selv, ikke? Ja, fuldstændig. Du har et dagligt rengøringsregiment på dig selv, ikke? Ja. Kan du prøve at beskrive det for os, som bare tager en tur i bruseren? Og... Ja, det kan jeg da godt. Altså, jeg kommer som regel hjem ved 4-5 til om morgenen, ikke? Mm. Og så lægger jeg jo agurkskiver på min øjenlåg, når man tager sove, ikke? Mm-hmm. Og så simpelthen tager sådan et rainbow-bælt på, altså hen over øjnene, ikke? Så det sidder. Sådan en bandana ting, ja. Og så moser jeg jo bananer, to bananer, så smager man af bananer. Over hele kroppen, simpelthen? Ja, det gør jeg vel. Det kan du godt sige, ja. Og to bananer, det er nok, mener du? Ja, for det skal være meget fint lag. Nå, okay. Man skal bare virkelig godt igennem, ikke? Mm-hmm. Meget fint lag. Så man er helt fedt i den, ikke? Ja. Og derfor sover vi også på sådan en plastiklag, ikke? For det er ikke sådan, at det er så. Ja. Særlig min kæreste, hun er vant til det. Altså. Mm-hmm. Så går jeg selvfølgelig ud og skylder lortet af, ikke? Og så smager man egentlig sådan specielt, altså faktisk ikke, altså efterbadet smager man sådan en specielt balsam. Ja. Man kan føre den i Netto. Og det er ikke du har lavet selv, så? Det er ikke du man kan købe noget i? Ja, det er man bare køber den i dag, så jeg kan ikke huske, hvad det er stille ordet. Ja. Men balsam er altså... Og det er hård balsam, ikke? Jo, hård balsam. Ja. Men det er altså godt fået. Det er sindssygt lækkert. Og du får silke, det er rent silke bagefter. Fuldstændig altså. Og så, så sørger jeg for at drikke en lille liter kaffe, ikke? Okay. Og en liter kaffe, ja. Ja, cirka. Mm. Og så lægger jeg mig ind under solariet en halv time og sover videre. Mm. Altså efter morgen, så tager jeg lige en halv times kaffe. Og så er det, jeg går. Så går jeg ligesom jeg gør i dag. Ja, okay. Åbner døren, og så går jeg. Hvor langt har du gået egentlig, da... Vi har gået hver klokken, jeg har vel gået 2,5 time. Nå, okay. Nå, men det er motionen, ikke? Det er også derfor, at man kan sige, at du er jo i god form. Men en ting, som du ikke nævnte, som jeg synes er interessant og gør mig nysgerrig, det er, du er meget glat. Ja. Altså, der er jo ikke et... hvis du lige prøver...
Kan du hive ned t-shirten engang? Ja, selvfølgelig. En gang? Ja, og det er meget brunt, og jeg kan ikke se. Jeg kan ikke se et hår. Nej, og det er heller ikke på armene. Nej, og, nej jeg kun hår på hovedet. Ja. Altså kun hår i... Men er det noget, der er medfødt, eller er det noget, du selv står for? Nej, det er faktisk for. Ja. Nå, okay. Ja, ja. Det er sandt med sådan en gaffatab. Hver uge, altså en gang om ugen. Gør det ondt? Ikke bare, Alice. Jo, pisse, men du vender dig til. Ja, ja, ja. Du vender dig til, ligesom ja. Så mange andre ting, du siger, det gjorde ondt i starten, og så vender man sig til. Jeg kunne forestille mig, at folk, der sprøjler mig sig selv med insulin, og det er træls i starten, og så efter noget tid, så er det faktisk. Ja, altså, så gør det faktisk. Ja, altså. Ja, det er det samme. Ja. Det er samme. Ja. Lever du så sundt? Det mad, du spiser, er det noget, du tænker over? Så tænker, at det skal smage godt. Ej, det er takeaway. Jeg laver aldrig noget. Okay. Altså, så det er både indien og indisk og thai og italiensk og pizza og døner. Altså, der okay. Er kommet sgu hele verden rundt. Ja, ja. Også når der er åbent, når du er fri og sådan noget. Ja, præcis. Der har sandt mig, det ligesom vi har det i sengen. Hele verden rundt. Ja, og fedtet, ikke? Ja, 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 ja. Er det her noget, du også kræver af din kæreste, det her sådan, personlige hygiejneregimente? Nej, det styrer hun sådan set selv. Det hun går ikke så højt op i det. Hun går mere op i at passe for sådan en Jackson. Det er det, hun bruger tid på, ikke? Og han bliver passet og plejer til gengæld. Det er du sindssygt. Ja. Og hvad er det for en Jackson? Er en... Ja, han er sådan en gadekryds. Aha, rumkørsel, han har sagt. Og, han er syg for oplæg. Nå, for hun. Han er syg. Ja, klamydia. Han er sådan... Jamen, det er så pisse synd, ikke? Man kan bare høre det. Man kan bare høre det hver morgen. Så står han lige toiletbrættet op ude på lukkeren, og så bliver han bare pive, ikke? Ja. Ej, bare, det kan man jo ikke leve med. Det kan man jo simpelthen ikke. Det må gøre ondt ind i dig også. Det er hver gang, han er væk et par dage, så er Nørrebrobakken. Det sker hver gang. Ja, ja. Fuck, har du overvejet at følge efter ham, og så se, hvor det er, han får den? Om der er en bestemt hund, som jeg er... Jeg sover, når han stopper jo. Ja, jeg sover jo, ikke? Han stopper, når han sover morgen, der sover jeg. Altså, sådan er det. Altså, jeg sover til klokken... Ja, 14-15 stykker. Ja, okay. Ja. Sådan er det. Ja, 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 ja. Hvor gammel er Jackson blevet nu? Åh, han er vel 17 eller sådan noget. Det er også en god alder. Ja, en gammel, ja, en gammel hund, ikke? Ja, en gammel hund, ja. Ja, ja. Jamen altså, det der. Ja. Ja. Og det er sjovt, fordi at han var væk, da han var 10 år, var han væk i en måned eller sådan noget. Ja. Og da han så kommer tilbage, der så han sådan helt ung og ud og frisk igen. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden han havde den måned. Men det var det, jeg næsten ikke kender. Nej. Og så kan du bare den samme hund til mig. Er der en lille risiko for, at du har været nede i parken og så bare taget en anden hund? Det kan... Det er svært, det er længe siden jo, det er svært, ja, at sige, ikke? Ja. Det er i hvert fald din hund nu. Det kan jeg slet ikke lige, du siger. Det, det er jo, igen, det er jo ancient history, det er meget, meget, det er jo længe. Ja. Du har næsten haft Jackson længere tid, end du har haft din kæreste, er det ikke rigtigt? Jo, altså, ja. Og det bliver lidt rødt for, det kan sgu godt være, det ikke er Jackson. Har du et navneskilt på, og du prøver at kigge en gang? Nej, det er Jackson. Ja. Jeg skal ikke have alt muligt tænke tanken på. Han har en lædervest, det er, han bruger om vinteren. Ellers ikke noget. Hvid læder. Ja. Ej. Meget smuk. Men du går meget op i, hvordan du ser ud. Altså stil. Ja, selvfølgelig. Og, ja. Jeg plejer at sige, har min egen stil. Ja, det må man også sige. Det vil jeg også sige. Men du må også bruge mange penge på tøj, tænker jeg. Mm. Ja, prøv at pænge. Jo, altså, nu er vi jo lille forum her, altså mellem os, så køber vi jo de fleste ting, vi har nede på grunden, altså, så okay. Det kan jeg sige, altså, jo, men der er også bytte købmænd, ikke, altså, jeg har nogle ting, og der kommer med nogle ting, og så finder vi ud af, ja, så hvad jeg bruger i kroner og øre, nul, okay. Hvad jeg bruger i byttesager og så videre, det ved det her, mange, ja, altså, det er jo svært. Men det er også svært at sætte en værdi på, selvfølgelig. Det er sgu svært, Brim, det er svært, ja. Men altså, det er ikke billigt tøj, det kan jeg sige dig, det er. Det nej, det ser ikke billigt ud. Jo, men det koster altså. Jeg er imponeret over, at du kan holde din sko så pletfri. Altså, fordi at jeg har mødt dig nogle gange, og jeg har sagt, jeg har nye sko på nu, men kanten, gummikanten nede, du bliver sgu altid sådan snavs. Lidt vejsnavs. Ja. Jeg har et ord til. Ja. Rodalon. Rodalon, simpelthen. Åh, ja. Lille flaske, så lige sprøjt, når der kommer hjem, så er det helt væk. Ja, og de får ikke svamp på sådan noget. Klorin brugte jeg først, men det går lidt over kvalitet for skoen. Det ætser det simpelthen op, ikke? Aha, ja. Rodalon, ja, meget bedre. Ja, ja. Okay. Om det er tusind tak for det, for det er super, super gode råd. Mark Brunsvig, jeg ved, I har, dig og Brian har gæster i podcasten hver uge. Det har vi, ja. Og nu har jeg jo haft Jeff som gæst et par gange. Mm-hmm. Ja, det er sgu meget hyggeligt, Brian. Ja, jeg tænker. Kunne I overveje at have Jeff med i jeres podcast? Helt klart. Det vil være en fandme gang. Hvis det er noget, du har lyst til. Ja, jeg er meget gang. Ja, ja. Rigtig gang. Rigtig fedt. Ja. Også fordi, at altså branchen, så kører det, så er det allerede begyndt lidt, ikke? Ja, jo. Nu har du været her, og så i går. Jamen, måske også mere som et fast bestanddel, fordi jeg tænker på, der er jo jeres gæster. I har haft Lina Raffen. Ja, min store idol. Og Simon Kvam, og alle sådan store stjerner her. Ja. Altså, Lina Raffen er på top 3 over dem, jeg allerhelst vil knalde. Er det rigtigt? Okay. Må jeg høre, hvad top 3'en er så? Jamen, det er Lina Raffen. Ja.
Så er det, hvad hedder hun, hendes sangerinde der fra Aarhus der. Hvad fanden er hun havde på slaget 12 der? Nå ja, hende der, ja. Fanden, ja, ja. Vi ved, om det er, ikke? Ja, jeg kan godt gøre noget. Hun er jo gammel nu, ikke? Jamen, jeg er sgu da en ildlad. Nå, okay. Hun er stadig fræk, ikke? Ja, jo. Kvinde med stil. Ja. Det er sgu da vildt fedt. Ja. Og så, og så en, der hedder Jeffany, som så kommer hun. Okay. Hun er sat, det var også lækkert. Ja. Hun er far. Hun er fra Baltikum, eller stadig, jeg husker, ja, ja. Fucking frak, altså. Det er ikke lykkedes bare fra skovlån. Nej. Hun er simpelthen indvandrer fra Baltikum. Ja, indvandrer, altså hun siger, at hun kommer derfra, i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor fanden hun kommer fra. Det var, at hun kørte ind på et skateboard, der. Nå, ja. Men lad os lege med tanken. Nu er Brian Lykke her jo ikke til at sige god for den. Nej. Men kunne du bringe til deres podcast, som de har? Ja, hvis han har råd til mig. Nej, men jeg kan godt tænke mig faktisk, når vi har sagt det der fedt med det retsprogram. Ja, ja. Godt tænke mig at spille nogle plader og komme noget input til, hvordan man kan danse til et nummer og sådan noget. Ja, ja, selvfølgelig. Kender I Macarena-dansen? Jeg kender godt. For eksempel, den tog jeg jo med til Danmark. Det var mig, der importerede den. Ja, det er rigtigt. Ja, og den første Danmark, der dansede Macarena-dansen. Ja. Så på den måde kan jeg jo godt finde på at danse til forskellige. Ja, ja. Det er måske svært at vise i en podcast, det ved jeg ikke. Nej, men altså, men til gengæld ville det være originalt og nyt, ikke? Åh, meget. Ja, meget. Ja. Så det er bare en af det lige hurtigt fra en borgmand, så gør jeg hele tiden. Ja, ja. Jeg tænker hele tiden. Ja, ja. Jeg hele tiden. Ja, det er meget stærkt, ikke? Jo. Jeg har faktisk tænkt på at lave en ny form for natmad, når jeg ser på den. Ja. Jeff's hotdog. Åh, ja. Forestil dig en almindelig hotdog, ikke? Ja. Fuldstændig. Ja. Men så for enden af pølsen, der er sådan en tandstik. Hvis du hubba bubba på. Nå ja, selvfølgelig. Så lige at spise den skinnekutter, der ikke så får lige renset kæft. Ja. Det var en god idé. Oh, det skulle jeg. Prøv. Jeff's hotdog anbefalede af tandlæger. Nå ja. Ja, fordi tandlæger, de anbefalede hubba bubba. Hubba bubba, ja. Det gør de. Det kan de godt lide. Det synes jeg sgu da er meget fedt. Det er helt skole, rigtig gode virkelig mange gode idéer. Ja, helt sikkert. Det kan man også mærke på dig. Ja, helt sikkert. Meget energisk. Ja, meget. Ja. Jamen, så vil jeg sige, vi er desværre løbet tør for tid. Så igen, Jeff, tak fordi du kom og redde os her på Vi har et problem med Brian Lykke. Any fucking time, man. Ja. Jeg skal også lige ud og have ringet til ham. Ja, vi skal lige færdig. Og kunne du, skal vi måske lige lave lidt reklame for, hvor man får fat i podcasten? Jamen, det gør man jo på bt.dk. bt.dk og iTunes. Og iTunes, ja. Bremsesporet. Ja. Og der er et nyt afsnit hver uge. Hver uge, ja. Det er at lytte til. Ja. Er der andet, du vil lave reklame for? Har du nogle shows? Jamen eller? Altså, jeg har jo som sagt mit eget stand-up show den 29. Det er en lørdag, det er august. Og det er helt i august? Ja, det er det. Okay, ja. Det er det. Jo, det er det. Og det er egentlig bare det, jeg vil gøre reklame for. Okay, og Jeff, er der noget, du gerne vil lade folk vide, at de skal tjekke ud? Kom ned på grotten, sig, jeg har hørt dig Brian Mørk show, og få en breather. Bom. Fedt. Men du får også simpelthen en breezer ved at sige Brian Mørk show. Hvis jeg står dernede, og de kommer ind og siger, at jeg har hørt det bedst der, og det må også gerne sige, at jeg er pisse fed, det behøver du ikke. Så skal der bare, så kommer der en breeze op der. On the house, man. Jamen ja, det er meget imponeret. Det vil jeg gerne reklamere for. Og så vil jeg gerne også reklamere til, hvis der ser nogle dage, jeg lever i et åbent forhold. Jo. Ah, ja, ja. Det er måske mig derude, som har lyst til at få noget. Og når tidsmand, så skal I bare sætte her. Okay, ja. For det er også meget ren og helt glat, ikke? Jo, det er sæt. Jo, og smooth, for du den, ja. Ja, det er rent bananolie der. Ja. Og så kan jeg så give et godt råd til dig, hvis du sidder derude i mediebranchen, og det være så i radio eller tv eller hvad som helst. Ja. Bare man er på skærmen eller et eller andet. Ja, internet, damhuskronen, hvad fanden, whatever. Så ned på grotten og have en pose penge med, ikke? Jo. Og ellers så ring til mig. Ja. 20 53 47 20. Bare ring til mig, så jeg tager den. Kan du gentage det for mig? 20 43 45 20. tak til Mark Brugesvig og Brian Lykke, som er desværre gået. Og Kasper Nielsen, som bare lige dukket op på bremsesporet. Og tak til dig, Jeff Hansen. Selv tak. Fornøjelse mig. Ha' det godt.